Det er dig, jeg mener. Tillidsrepræsentant, arbejdsmiljørepræsentant. Ved I hvad? Det er nu, I skal afsted igen. Igen på kursus. I skal på kursus for at blive klædt på til at tage en diskussion med ledelsen omkring seniorpolitik. Det kan godt være, at I ikke bruger mest tid på at tænke på det i hverdagen ude på jeres arbejdsplads, men det er utrolig vigtigt. Seniorerne er en rigtig værdifuld arbejdskraft ude på virksomheden, og derfor er det også vigtigt, at de får nogle muligheder for både at være på arbejdet, men også at kunne gå ned i tid måske, så de kan videreuddanne sig, passe de interesser, de nu har ved siden af. Det, der er vigtigt, det er, at I får nogle værktøjer, at I får noget erfaring med, hvordan kan en seniorpolitik se ud. Gør jer selv og jeres kolleger en tjeneste, tag med på det her kursus også.